Vi skal redde menneskeheden, når vi som den eneste skal beskytte jorden imod en invasion af aliens. Romerske aliens starter supervåben med sig. Kan vi gøre det? Se hele videoen for ikke at gå glip af det, samt abonner her på kanalen for flere videoer som denne. Få anskaffet dig noget mega fedt Tordenskjold merchandise på tordenskjold.dk/merch eller find et link i beskrivelsen. Med en spillemenu som denne her, så kan det nærmest kun blive godt. Der er aliens, der er romerstrukturer, der er alt muligt også. Jeg har været inde i Options, og der er ikke så meget pille ved. Men sluk musikken, sluk sounds, det er det. Så vi kan trykke armory. Her kan vi købe ting. Og lige nu, så kan vi sige oppe i højre hjørne, at vi har 150 guld. Eller hvad man kalder det, ikke også? Og dem skal vi selvfølgelig bruge på at opgradere ting. Lige nu kan vi ikke opgradere ting. Så det vil sige, at vi skal ud på slagmarken. Eller hvad vi kalder det, ikke også? Første ben. Jeg er super klar. Vi har vores crossbow. Jeg er stadig lidt i tvivl om, hvad man skal. Hvordan siger man? Okay, simpelthen. Tap to launch. Jeg spiller på det her på computer, by the way. Det her. Det er et Steam-spil, som er gratis. Jeg søgte på gratis Steam-spil, ikke også? Og jeg tænkte, er der ikke nogen super awesome spil, ikke også? Og det her, det var en af... Jeg ved ikke, om det er awesome. Vi må tage og kigge på det. Åh, boy. Men udebart, så er det så nogle aliens, der kommer... Jeg kan ikke finde noget at ramme. Aliens, der kommer imod os. Og dem skal vi selvfølgelig have nakket med vores kæmpe, enorme armbryst, ikke også? Final Wave! Er vi klar med Final Wave? Ja, nemt jo. Hvorfor? Det er jo ikke engang udfordring, jo. Hallo. En eller anden giver en udfordring. Det er det jo super nemt, jo. Det er jo også første bane, ikke også? Det skal vi lige huske på. Første bane. Der er måske ikke det sværeste at komme ud efter og sådan noget. Woo! Battle vundet. Jeg kan godt lide grafikken i det her spil, ikke også? Det siger bare, jeg er ledet til et mobilspil. Okay. Så hvad? Vi har 1000. Vi kan opgradere crossbowen. Jeg tænker, jeg gerne vil skyde hurtigere, ikke også? Ja, bup. Og det vil jeg også gerne gøre, så min pil flyver hurtigere. Mhm. Sådan der. Men kunne vi også... Ej, vi kunne også opgradere andre ting. Så her på dollars, ikke også? En dollar. Det, jeg tror, det er virkelig dollar, ikke også? Så for double gold, der er vi ikke rigtig brug for alt det her. Lock. Det kan jeg unlock i level 5 og sådan noget. Det bruger vi vores gems på. Og hvad er det her mana? Har vi heller ikke rigtig brug for PT, vel? Bane nummer 2. Jeg er super klar. Jeg har ikke været mere klar nogensinde. Eller noget. Men det er et meget simpelt og hyggeligt spil, tror jeg. Hvor man bare skal... hvad står det? Destruere enemies for ligesom at få mana, okay? Jeg håber ikke, den bruger ammunition, ligesom i... Virkeligheden var lige... mega shot, ligesom i virkeligheden var lige ved at sige, men ligesom Minecraft, ikke også? Der bruger den ammunition. Ja, det burde... Det burde... Mana, full swipe. Jamen, hvad? Okay, yes. Nå, på den måde! Ej, det kunne du godt lide. Hallo, jeg satte nu en ekstrem der. Ej, lucky block! Der er en lucky block! Der er en lucky block! Hvad er der i lucky blocken? Mana potion! Så kom af med den sidste wave. Jeg har aldrig været mere klar. Kan vi lige swipe? Okay, det var måske ikke verdens bedste swipe, okay? Men den er der. I et lille stykke højde. Et lille stykke tid af den der. Alien, dø med dig, man. Victory! Woo! Super vigtigt, man. Giv mig nogle coins. Vi vil have guldmønter. Ja. Okay. Så spørgsmålet det er, vi har 700 land, det vil sige, at vi kører Rate of Fire, og så har vi råd til noget til 500. Hit radius, tænker jeg, måske. Jeg ved ikke, om når aliensene, hvis de når muren, om det bare så total game over, eller hvad vi er ude i. Kan vi lige få ramt dem der? Tak. Whoop. Jeg er jo super awesome til det her spil, jo. Hvad er det? Nem. Ram. Jeg er enormt awesome. Man kan sige, hvis det er lavet til... Den der pil. Ja, hvis det er lavet til, at man har det på mobil, så kan jeg godt forstå, at det bliver en lille smule svært på mobil, ikke også? Der skal man sådan klikke alle mulige... Okay, slap af, de begynder at gå til siden. Det er nye controls. Jeg er ikke klar på det. Final Wave. Okay, det er jeg klar på. Super klar. Det er som om, den bare spytter dem ud hele tiden, man. Kan vi lige få nakket ham, der den sidste? Yes. Victory. Så jeg ved ikke. Rate of Fire. Skal vi tage den mere? Fordi den er 2 ud af 3 nu. Lad os prøve. Hvad sker der så? Nå, så koster det diamanter for mere. Så koster det diamanter at unlock den sidste. På den måde. Okay, så nu er vi i tier 2. Ja, okay, fedt. Ned med romerne. Ham der, han er ved at komme ind. Dø med dig. Go. Jeg ved ikke, jeg tror... Hvis man dør i en bane, så herop til venstre hjørne, så kan vi se, så har vi sådan noget energi, der ikke er mana. Men jeg tror, det er sådan, hvis man dør, så bruger man en energi.
Fordi det plejer det mange gange at være ved sådan mobilspil og så videre. Og så over tid, så kan man så få de der energi tilbage. Oh, final wave. Skulle det være svært? Ja, så det kan vi godt sige er svært. Victory! Woo! Sådan, Zeus. Ja, vi er klar videre. Og lad os lige se. Hvad var det her noget, Mane? Nå, det var specialangreb. Okay, på den måde. Så kan man opgradere det på den måde. Men jeg tænker, i stedet for hit radius, skal prøve at opgradere. Åh, jeg vil gerne opgradere den to gange. Du har ikke nok coins. Ja, ja. Okay, slap af. Slap af. Så kom med næste bane. Jeg er super klar på, den vi har fået ud. What? Der er en ny rumor, man. Nej. Okay, så de her nye rumor, de skal åbenbart have... Hvad? Så har de også bomber? Okay, slap af, der kommer mange ting nu, man. Jeg havde forventet, at vi måtte større et lille hyggeligt spil. Nej. Nu kommer der også alle mulige andre slags units og alt muligt. Eller kan vi lige smadre dig et bombe, ikke også? Tak. Smadre det bomben. Smadre det bomben, man. Det er vigtigt, at man får smadret de der bomber hurtigt. Så nakker den bare ekstremt mange af dem der. Jeg ved ikke, hvad vi kalder det. Det er også rumor, det vil jeg ikke rigtig. Alien rumor, måske, vil jeg kalde det, ja. Please, kunne vi lige få en bombe der, tak. De vil komme ind. De er kommet ind! Hjælp mig! Hjælp mig, man! Okay, jeg er klar. Der kommer ikke engang noget rumskib mere, men hvad laver den? Jeg ved jo ikke, hvor de dukker op henne, jo. Nej, please dø. Please! Nej, ikke tæt på bomberne. Ikke tæt på bomberne. Bomberne, jeg tror, de er livfarlige. Bogstaveligt talt. Kom nu. Klar den final wave? Er det final wave? Ja, yeah, man. Victory. Jeg er gang med at få opgraderet min hit radius så meget, som jeg kan. Kan I se den der røde cirkel? Ja, det var hit radius. Det er det område, hvor vi ligesom rammer dem på. Så den her gang med at opgradere så meget som muligt, fordi jeg tænker, det kunne være super awesome, ikke også? At bare ramme alt på mappet på et skud. Eller... Det er i hvert fald drømmen. Det er faktisk en lille smule ligesom at spille bowling. Hvis bowling var med en sindssygt dødelig armbryst. Og aliens. Final wave. Så kom. Hvad er det, du ved? Er det den her? Den kan vi sagtens. Den er ude mig på. Den kan jeg hjemmefra. Eller hvad man kalder det også. Hvad? Jeg misser en. Klar med, men. Jeg er ikke klar. Okay, jeg er klar igen. Det er jo ikke final wave. Det er jo mega easy wave. Eller hvad man kan kalde det. Altså, vi har lidt over 3.000, og det må man faktisk bare op til, at vi kan købe den her Hit Radius Tier 2. Bum. Hvis det gør meget. Battle 7 starter. Okay, jeg har ikke engang set, der var sådan en forskel på battlesen, at de havde navn, men fair nok. Så kom med den sidste wave. Hvad er vi ude i? Bomber? Det er jo bare et enkelt skud, så de døde jo. Hvorfor vil man lave en final wave med bomber? Der skal man jo ikke engang tænke sig om. Seriøst? Lad dem bare skyde én pil, og så bare lade hele waven clear. Vi mangler 1.000 mere, så kan vi opgradere vores hit radius igen. Og jeg har bare gået total all in på at opgradere det. Jeg ved ikke, om det er dumt, men lige nu, så må vi se, ikke også? Det kan være, det ødelægger spillet ved, at vi bare er super overpowered ved det. Jeg ved ikke, om det er OP at købe den opgradering. Ned med bomben! Nej, den kunne godt lige have taget den sidste, mand. Hvad laver den? Og så er den der. Det er jo ikke svært, jo. Det er jo nemt. Er det her last wave? Hvad er det for en last wave, hvor der er bomber i? Så det skal de stoppe med. Vigtigt. Opgraderer 10.000 for den næste, man. De må være B-mig i låget. Jeg har lagt mærke til, at på nogle baner, så siger den, der er en final wave. Men så får man bare victory lige efter, som om der ikke er nogen. Jeg ved ikke, om det er bugget, eller det er meningen. Jeg ved bare, at jeg har taget en del baner efterhånden, og indtil videre, så er der ikke kommet nogen nye fjender. Men jeg mener, at det er efter den her bane her. Så kommer vi til et nyt område. Final wave, og... Okay, den her gang skete det ikke. Er det så en final wave, hvor der kommer bomber igen? Det er ved at være noget tid siden, jeg har set det. Og så det kan jeg godt kende final wave. Det synes jeg, det er meget fint. Fordi så skal man sådan sørge for, at de ikke kommer hen. Men de der final waves med bomberne, ikke også? De er bare skudt i hovedet. vi mangler kun, 1.500 til vi køber, ved hvad, venner. Prøv at se, herover nyt område lige om snart. Hallo, den er ved, Vi ramte den. Jeg tror, vi ramte den. Vi fik noget mania potion. Bomber. Okay, nok bomber der. Panik. Nej, jeg vil ikke gå i panik. Det begynder at være stærkere, synes jeg. No. Det kan godt være, at vi skal til at købe noget andet end større radius. Det er bare sådan, nu mangler vi kun de der sådan 1.500, ikke? Kom nu, please. Knack dem! Final wave. Victory. Panik! Panik! Nej. Defeat! Nej, defeat! Men... Vi nåede lige over 10.000. Denne gang har vi dem.
Ned med romerne, eller aliensne. Woo! Alien-romerne. Ej, hvad? Så sniger den så bare udenom det område med. Oh, okay, så skal vi videre. What? Der er mange områder, jo. Uh-oh, det er det ikke faktisk gået indenbi. Hallo? Det er det ikke gået indenbi svært med en. Oj, vi har ikke meldt noget liv nu. Slap af en last wave, hvor der bare kom romer, der var stærke og bare på række og række med en. Det her, det kan kun være det sidste level for det her område. Fordi prøv lige. Nå, nu kan vi også se, hvor den begynder at gå henad. Oh. What, man? 3D mere? Hvad er det? Det bliver... Oh, flere! Nå. Okay, sådan er jeg. Ja. Så kan I lære det. Vi ramte min isnæve. Eller hvad man kalder det. Åh, vi skal over til et nyt level. Hvad? Jeg glæder mig til at se, om der er nye monstre eller sådan units der henne. Men gud, god dine, jeg tænker lidt, jeg vil stoppe. Det er første episode af det her sådan Romans Aliens-agtige spil, ikke også? Så hvis I vil lide... Ej, der er en båd. Hvis I vil lide dagens episode, ikke også? Så smid videoen et like, og samtidig med husk at abonnere på kanalen for fremtiden. Og hvis I gerne vil se mere af det her, ikke også? Så skriv det til mig nede i kommentarfeltet. Og ses næste gang. Bye!